Hey guys, i dag har jeg fået 2 squishy pakker. Jeg skal lige have den. Der er denne her. Som, sorry guys, men den er så åbnet lidt, fordi at vi har også bestilt noget andet, som ikke er til mig. Okay, what er det for en face der, men det mangler vi så. Eller det skulle vi jo lige tjekke, om det var mit eller ikke mit. Ja. Og så det vi er at vente på en sponsoreringspakke. Okay, det var virkelig. Den er så meget lille, jeg kan mærke, det er en squishy. Men ja. Det er en sponsoreringspakke, den er meget lille. Jeg venter 2 sponsoreringspakker. Lad os komme i gang. Vi har den her, som er åbnet. I kan jo lige se, hvad det er. Jeg kan nok godt gøre det. Altså, det er min jumbo alpaca. Jeg troede faktisk, at den var mindre. Men den er ikke. Den er sygt stor. Altså, I kan lige se det her. I take a movie. I kan se. I kan se halen. Okay. Ja. Okay, den er, prøv at høre, den er mega airy. Jeg ved ikke, om I kan høre det. Hør det? Ja, det kunne I nok godt. Slow rising, om den er hands. Ja, en lille smule. Okay. Den er ikke særlig soft, eller jo, den er soft, men ikke sådan soft. Men yes, I'm really happy for this. Den er også ret stor i forhold til mit hoved. Ja, den er ret stor. Den er omkring 20 cm, tror jeg. Og den her, den bytter jeg aldrig væk. Jeg sælger den aldrig. Det er virkelig en af mine favorit squishies. Okay. Og nu til den sponsorering og pakke. Så Elfinglet. Jeg har nok ikke set det med det andet, faktisk. Okay, jeg tænker, vi bare går i gang. Vi kan starte hernede, i den her ene her. Eller nu. Det gjorde helt vildt ondt. Der åbnede, synes jeg det. Det var selvfølgelig længere for første kig. Jeg håber, jeg virkelig kan se noget. Okay. What? Okay, så bliver det bare den her cool. Ja, undskyld, for jeg kan lige prøve så lidt med. Ui! Det er den her. Den er mega. Den er mega dejlig at røre ved op. Den er meget tynd her. Altså, den er ret meget tynd. Jeg ved ikke, hvordan man skal forklare det. Ligesom et armbånd her, ikke også? Sådan lidt tykkere der. Men det føles så underligt. Okay, det var red det der. Det skal sætte en øl. Sådan noget skum, der løber ned af. Det er faktisk ret nice. I kan det på squish den. Er den airy? Nej, ikke rigtig. I kan lige prøve at lade den komme ud. Den er ret blød, vil jeg sige. Er den slow rising? Lad os da se. Ja. Har den hands? Ja. Jeg vil nok sige,
thanks for this. I'm really happy for this. Yeah. Sorry, der er ikke så meget strøm på. Men det var bare min... Okay, what, den er lille i forhold til den her, mand. Nå. Men jeg vil sige, at jeg er 1000 gange glad for den her. Den her var fucking dyr. Så er I sindssygt dyr. Men ja. Det var jo det for min squishes today. Den havde bare 2 special squishes. So yes. Ej. Den hedder bare ny åbning. Tror jeg. Ja, den hedder ny squishy åbning. Og ja, I må meget gerne skrive et link i kommentaren, hvad I synes om den sponsorerede og den købte. Og så ja, det var jo det. Så næste gang, når jeg viser et eller andet nyt random noget. Ja. Men jeg skal huske at sige, at det her er fra en Wish. Okay. Og det andet også. Det kan man til. Så ja. Så med næste gang.